Vi har læst og analyseret teksten Den lille Karen, der er skrevet af Thomasine Gyllembourg i 1830. Teksten den handler om lille Karen, hvis far lige er død. Efter farens død, så flytter Karen ind hos en af sin fars bekendte, den velhavende herr A og hans familie. Hos den her velhavende familie, som er en del af borgerskabet, får Karen job som husholderske. Det er altså her i en af Sjællands købstæder, at historien den udspringer. Lille Karen, som er vores hovedperson, hun beskrives som værende en kvinde, der kan alt som kunne i det her samfund. Hun har altså den rigtige morale, som er vigtig i Biedermeier-samfundet. Det ser man, da hun bliver oplært i alle de huslige og kvindelige sysler af sin gode tante, hvilket vi ser på side 19, linje 14-16. Egenskaberne de gør hende til en elskværdig og indtagende kvinde. Efter farens død, der kommer hun i huset hos herr A, men hun er ikke særlig tilpas. Hun sørger stadig over tabet af sin far, og hun er bange for fremtiden. Det ser vi altså ved, at hun bliver beskrevet som bedrøvet og med beklemt hjerte på side 19, linje 33-34. Karen, hun er en uskyldig, hun er ung, uvidende, naiv, og hun står altså alene i verden for første gang uden sin far. Hun dømmer ikke på udseendet, hvilket vi ser ved citatet, Karen kunne ikke blive ked af at betragte hans besynderlige udseende, og det er altså her, hvor hun lærer herr von S. første gang at kende. I stedet så ser hun hans visdom. Det ser vi altså ved, at hun beskriver ham som ophøjet og ædel. Det var forfriskende. Hendes far, den afdøde mand, havde glædet sig til hendes konfirmationsdag, hvilket vi ser ved citatet, skulle fremstille sin yndling som hidtil skjult for verden ukendt skat. Dagen den er altså derfor speciel for Karen. Derfor så, når frøken Louise, altså hendes kusine, hun gør grin med hendes dragt, hendes kjole og hendes sorg, så græder Karen, og det er altså den her sorg over hendes far, vi ser. Man ser også, at hun rigtig gerne vil ære sin far, da hun modtager påklædning fra hendes skytsøn, altså herr von S. Det er en sørgedragt, men en højst elegant og smagfuld, som den beskrives i teksten. Og derved så får hun altså den konfirmation, som hendes far havde ønsket. Hun fremstår altså som ubeskrivelig dejlig og elskelig, hvilket vi ser på side 21, linje 16. Karen, hun er også en pige, der bekymrer sig om andre, hvilket vi ser ved citatet, en stor sorg blev herved lettet af den lille Karens hjerte. Det er altså da hendes tante, hun får en stilling ved herr von S. På side 20, linje 37. Lidt senere i teksten, der forelsker Karen sig i husarløjtnanten H. Og han beskrives som lidenskab og en lyst og en drift, de her følelser, hun får for husarløjtnanten. Dog så bliver hun advaret imod det her, da det er moralsk forkert, fordi han har forlovet sig med hendes kusine Louise. Hun følger altså en rigtig morale, og det belønnes hun ved i form af en gave, og det er de her breve, der roser. Det er altså nogen, hun modtager fra skytsånden, som råder hende. Derved så kan vi også se, at skytsånden, det ligesom er hendes morale. Da Karen, hun er, som citatet siger, født med en egen gave til at behage andre og trøste sig selv, så bliver hun belønnet ved, at hun får givet en veninde i det her hus, hun bliver ansat. På grund af, at hun oplever, at skytsånden altid har ret. Det ser vi altså ved citatet, fornuft og ret var altid enige med den. Hun kunne altså ikke gå imod moralen, og hun ved altså inderst inde, hvad der er rigtigt og forkert. Så selvom det er hårdt at bryde kontakten med husarløjtnanten H., hvilket vi ser ved citatet, hun blev syg, og det varede længe inden hun genvandt sin sundhed, så er det altså rigtigt at gøre, og hun får en stor belønning i form af gods og rigdom. Det her forhold, hun opbygger til herr von S., det er blevet hende helligt, hvilket vi ser på side 23, linje 21, og derfor det så bevæger det hende, da det er, at han skal dø, og hun offrer derfor den her frihed, hun har fået, for at han må leve. Hun mener altså, at hans liv er vigtigere end hendes, hvilket vi ser i citatet, et liv, der var så mange dyrebart. Selvom at Karen hun er omringet af pragt og rigdom, og hun er elsket af alle og tilbedt af en mand, føler hun sig forladt. Hun føler den her sørgelige tomhed, hvilket beskrives med lange aftener tilbragt i ensomt i Karens kabinet.
og de har ikke et kærlighedsforhold, hende og herr von S. Herr von S, han føler, at han begrænser hende, og at hun ikke har givet slip på sit gamle kærlighedsforhold. Derfor så opstår der en distance imellem dem, hvilket vi ser på side 27, linje 1-3. Hun har altså lukket sit hjerte, og det ses også, da løjtnant H. og frøken Louise de skal giftes, at hun mister modet, og herr von S. han bliver syg igen. Men da hun giver slip på det her gamle forhold, hun har til løjtnant H., så indser hun, at hun ikke længere elsker ham, og hun får det altså meget bedre, og det ser vi på side 27, linje 42-43. Herefter så er hendes kabinet ikke længere ensomt, og Karen hun bliver belønnet med et lykkeligt familieliv, i form af, at hun får en søn. Hun har ikke nogen tomhed i hjem eller i hjerte, og det er altså typisk det her, vi ser i Biedermeier-samfundet. At hendes kabinet ikke længere er ensomt, skal altså symbol ses som, at Karen og herr von S, de har fået skabt det her kærlighedsforhold, som de ikke havde før. Herr von S er en anden rigtig vigtig person i teksten. Han beskrives som værende rig og en fornem godsejer, der bor et lille stykke fra embedsmanden heraf. Af udseende, der beskriver frøken Louise ham som værende kedsomlig og som værende en vandskabning. Han er fysisk begrænset i form af, at han har et udseende, og han har krykker. Dette har gjort, at han har været udelukket fra visse ting, hvilket vi ser på side 26, linje 25-26, med citatet: hans uheldige legemsbygning, der fra barndommen af havde tillukket ham så mange veje til glæder. Han går altså med krykker, hvilket har gjort ham intelligent og intellektuel. Han har altså på den her måde alt på indersiden og inde i sjælen, men han mangler det udvendige. Da lille Karen hun flytter til ham, der lever hun ham op. Og han starter altså med at være trist og udseende, hvilket vi ser, hvor han beskrives som værende middelaldrende og sørgeligt udseende på side 20, linje 15. Han har et dødbleget ansigt, sygelige, lidende, skarpe træk. Da han bliver syg og ligger for døden, der forærer lille Karen hele sit gods og al sin rigdom. Dog så skal hun gifte sig med ham. Og det er altså noget, han har planlagt lige fra første gang, han mødte hende, da han ikke har andre nærpårørende. Men da han så bliver rask igen, der flytter Karen ind hos ham, og han beskrives som værende en behagelig vært og god til at underholde gæster. Han fungerer altså som værende lille Karens morale, der viser hende den rigtige vej. Det er også det, vi ser i forhold til Biedermeier, hvor kvinderne de belønnes med den rigtige morale, hvor her i teksten, der belønner herr von S hende, når hun gør det rigtige. Han er altså konstant den her skytsengel, der holder øje med hende og sørger for Karen. Han giver altså Karen konfirmationstøj, dog som en hemmelig afsender. Og han spiller på den her måde den skjulte ven for Karen. Da han ser, at Karen ikke er lykkelig, der forsøger han at gøre det rigtige, men man får en følelse af, at det mislykkes. Og han forsøger altså at rette op på det her ved at lade sig skilles fra lille Karen, hvorved han giver hende et gods i en anden provins. Det ser vi på side 27. Han beføler sig altså som en begrænsning for Karen, og han kan give hende alt det materiale, men han føler ikke, at han opfylder hendes følelsesmæssige behov. Af andre vigtige personer i teksten har vi husarløjtnant H., som er ven af familien heraf, og det er derfor, at han ligesom møder Karen første gang på hendes konfirmationsdag. Ifølge Karen så bliver han beskrevet som den her smukke og behagelige mand, og han har den her lidenskabelige tiltrækning af Karen, som også bliver beskrevet som moralsk forkert, og det ser vi på side 21, linje 21-22. Og han er forlovet med frøken Louise, og det er derfor, det er så moralsk forkert. Et år efter, når han så opsøger Karen igen, når hun er flyttet i et andet hus, så erklærer han endnu en gang sin brændende kærlighed for hende. Og han bliver ved med at opsøge og skrive til hende, som vi ser på side 22, linje 26 og linje 38-41. Og her har han ophævet sin forlovelse med frøken Louise. Men da han bliver afvist af Karen, så bliver han sur og oprevet, som vi ser på side 23, linje 19, 9-26. Fordi hans værdighed
bliver stødt, eller hans stolthed bliver såret. Og det ser vi gennem citatet, han troede sejren var hans. Og derfor ser han hende altså som et objekt og noget, han kan vinde. Bagefter så går han tilbage til frøken Louise, og de bliver så gift. Herudover har vi også lille Karens tante, som bliver omtalt som den gode tante, fordi hun oplærer Karen i alle de huslige og kvindelige sysler. Og det er ligesom det, der bliver anset som god opdragelse i det her samfund. Hun bliver også belønnet for den her gode moral ved at blive ansat ved herr von S. Og hun har en rigtig stor kærlighed for Karen, som vi ser der står, at hun sluttede sin længe savnede yndling i sin arme. Det er også tanten, der som fungerer som den her oplysende person til Karen, da hun oplyser Karen om, at skytseren er herr von S. Tekstens tema og budskab, den drejer sig om, at den her overgang fra barn til voksen, da vi ser Karen vokse op, hun går fra den her næsten 15-årige pige til at til at få et familieliv. Og derfor ser vi også den her opdragelse i Biedermeiersamfundet. Og den ser vi netop ved, at Karen hun belønnes for at have den rigtige morale, og hun belønnes ligesom når hun bliver opdraget rigtigt. Et andet tema i teksten er kærlighed, og den forskel der er på kærlighed. Det ser vi for eksempel, da hun bliver forelsket i husarløjtnanten, hvor det handler om de her lyster og drifter, som er moralsk forkert. Og derudover ses det også som den her næste kærlighed igennem skytseren eller herr von S. Vi har altså de her to kærlighedsformer, der bliver sat over for hinanden. Den har forskel på den her lidenskab og på den ægte kærlighed, som også bliver beskrevet på side 27, linje 42-43. Et andet vigtigt tema i teksten er også kvinders rolle i samfundet. Og det ser vi igennem de egenskaber, som kvinder skal lære, og som Karen også lærer af sin tante. Man ser også, at det ligesom er moralsk forkert at være en fruentrimmer, som der også bliver kommenteret i teksten. Hvilket betyder, at det her seksuelle, det lysten og driften, det er det, der er moralsk forkert. Herudover kan vi altså perspektivere til Biedermeier, fordi man ikke skal italesætte de her lyster og drifter. Det er kun noget, der italesættes som det moralsk forkerte, hvilket er det, man ser igennem hendes forhold til husarløjtnanten. Herudover så ses det også ved, at gennem skytseren, som belønner Karen hver gang hun følger den rigtige morale. Og det kan ligesom perspektiveres til Biedermeier, fordi at i Biedermeier-samfundet, der belønnes kvinder med en høj morale, som har de rigtige værdier. Oftest med et godt familieliv, fordi det ligesom er familien, der er det centrale i Biedermeier-samfundet. Og det er også det, vi ser til sidst i teksten, hvor det ender med, at Karen og herr von S. får et barn sammen og får det her lykkelige familieliv. Vi kan også perspektivere til Ringen, som er skrevet af Karen Blixen. Ringen den handler om Lise, som også går igennem den her overgang fra barn til voksen. Lise vælger dog at gå den forkerte vej set for Biedermeiers samfundet, fordi at hun vælger at følge sine drifter og sine lyster. Og det er også det, der er forskelligt fra den her tekst til Ringen med Karen Blixen.